Ja. Godt. Så det her skal vi bruge. Ja, det her det skal vi bruge. Et strygejern, bodyen og en saks, ærmebræt og så den her pose, der er samlet, hvor materialerne ligger i. Og der tager vi lige det her ud. Og der er en lap og plisseline. Og så er der sådan to stykker her, en til hver. Og der tager vi lige og sætter bodyen ind over på ærmebrættet her. Med et stykke papir under, som ligger ved. Og så tager vi lige lappen. Og den sætter vi lige her. Og så tager vi og ligger ovenpå her. Og så tæller vi til 8, mens vi holder strygejernen på. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og så skulle lappen sidde fast på den side. Og det gør den. Så skal vi have den anden side. Bagsiden, hvor vi skal have plisselinen på, så det ikke trævler. Ovenover lappen, og der skal vi have den blanke side på den her. Der er en uren blank, og der skal vi have den blanke side ned. Og igen et stykke papir over her. Og så tager vi strygejern, som selvfølgelig står på uld, og sætter på og tæller til 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og så skulle den være i orden. Og så tager vi det her af, og det sidder fint fast. Og så tager vi i det kryds, vi har lavet her, der tager vi og klipper hul. Og der klipper vi lige lidt af gangen her, for at vi ikke klipper ind i syningen. Fordi så kan vi nemlig klippe videre, når det er sådan, at vi lige har fået hul, så er det lidt nemmere at se. Og så tager vi de andre sider også. De så stille og roligt så. Og så den sidste side, og så er den bare lige til at bruge. Sådan der. Så kan vi se, så er der lige hul igennem. Til sonden. Til sonden. Ja. Klar til brug. Klar til brug, ja.